I denne måneds anbefaling her i Krimiklubben på Simor skal vi en tur til Gotland, for jeg vil gerne anbefale den svenske krimiserie Marie Wern, der er helt frisk med sin 9. sæson. Her er der altså fire nye sager for Marie Wern at skulle opklare. Hver sag har fået to afsnit hver, så er altså otte i alt, så der er masser af gedin, vellavet svensk krimi og kasser over her med sæson 9 af Marie Wern. Det eneste, du skal gøre for at se med, er at tilmelde dig på Simor.